Jeg har lige passeret La Faba og kommet op på de åbne områder og skal bare opad nu. Jeg er i 950 meters højde. Jeg skal op i 1300 meter. Jeg skal op over de der bjergkamme deroppe. Heroppe går der nogle køer og græsser. Og der er simpelthen en fantastisk udsigt heroppe. Nu kan jeg ikke gå meget mere over på grund af solen, som står. Jeg står her, kan man se. Og filmer. Har lige smidt overtøjet. Det var det køligt i morges. Og jeg skal have noget vand og et banan. Og så videre den vej. Jeg skal op til den by deroppe. Den ligger cirka 100 meter over, hvor jeg er nu. Og når jeg har været der, så skal jeg bevæge mig langs og cirka 200 meter højere op endnu, for at komme over bjergkammen derovre, hvor der så ligger en by, der hedder Oberiro. Men lige nu skal jeg altså som sagt op til den by, som ligger op i 1150, og lige nu er jeg i 950 meters højde. Nu har jeg så lige forladt Laguna dernede. Og på vej videre op over bjerget den vej, og der er flere pilgrimme, kan man se. Det er en fantastisk udsigt, der er heroppe. Det er en fantastisk udsigt, der er heroppe. Vi er oppe i 1350 meters højde. Og der ligger en by. Det her, det er jo så den anden side. Jeg har lige taget film af den foregående side mod solen. Det her, det er efter solen. Det ligner grangriveligt det billede, som jeg har lånt på min hjemmeside, eller på min blog.